Hej, i dag skal vi vise, hvordan man finder omkredsen og sidelængderne i en firkant. Vi starter med at tegne en firkant. Vi har valgt at tegne et kvadrat. Man kan selvfølgelig også lave andre figurer end firkanter. Så går man op på den, hvor der står længde. Så trykker man på den. Så går man ned og finder den, hvor der står centimeter. Så trykker man på alle siderne. Den er 2 cm. Det er den. Også den. Og så er det smarte, man kan blandt andet, når man skal finde omkredsen, man kan blandt andet bare vælge at plusse alle dem her, eller man kan trykke ind i firkanten. Sådan der. Og så er omkredsen 8. Nå, lad os prøve at vise det med en trekant. Jeg har valgt at vælge en retvinklet trekant. Og så gør vi ligesom før. Går op der og trykker der. Og trykker der på alle siderne. Og så trykker vi også på den sidste. Og så trykker man ind på midten for at finde omkredsen. Det var så alt for i dag. Vi ses.